Nu kommer årets fedeste familiefilm. Far på altid barberspyt, når han skal være lækker. Altså, ja, synes du. Bjarne Reuters, Bertram og kompagni. De har taget røven på dig, far. Så må de da aflevere den tilbage, når han skal på lukker. Nu rejser I. Vi bliver hjemme i år. Det er det nye trend. Det er lidt småt med finanserne. En bilulykke, jeg var kun 3 år. Fanden med ingen, der skal pisse på familien Nielsen. Vi kunne jo røve en bank, eller? Du har ikke set den 44 magen, vel? Ja, vi har brug for en, der kan tænke kriminelt. Onkel Georg. Ladies and gentlemen, how to kaput, soy. Det er terrorister hele bundet, og de klæder sig ud som julemænd. Ja, julemænd. Godt, så tager vi det helt roligt og afslappet. Hvorfor skal vi om bare ikke stykker sådan noget med skraldspand? Snav en så, vi har ikke hele dagen. Fuck for en stener. Bjarne Reuters, Bertram og kompagni i biograferne første juledag. Ligger du godt, onkel Georg? Ufrygeligt.